Ikke blinke. Kom med den. Ja, tak. Ja, jeg var så glad for, at vi lige kunne mælke lidt. Det gik også kun lige ved at næsten at sige, hold op, jeg var shaky. Men tak. Det var ikke så godt. Tak. Tak for det. Og det var det? Jo, det er så rigtigt. Du ved, at det går alligevel. Ja, jo, det er så rigtigt. Det har virkelig været en dejlig aften.